100 glasfuglar ur Kyrkjebø fer til Washington til for å løye mot vare. Her skulle det skynast fram av stora norrländska mentanartiltakene Nordic Cool, som vil i Kennedy-sentren i februar og mars kommande år. Trønder Pedersson i ferien og i uthårene er at vise åkken ljøspille, tjøk noen litener av glasen og av som fuglen som kom ur ovnen i jar. Utjøkene dittner skulle 100 fuglar, så Trønder hever uragjera åren leien gang til Washington. Ja, så nek vi at løysingamæveren hei glemt at 14. september i dag. Ja, vi visste ikke hva dato det var, det er sånn annet. Og nå er det om 14. september og løysing, så umynda begge fugleren og literen fralses ho føringa, sier Trønder. Det her literen her, det er jo hamsens blå, altså. Hvis ikke skjegger var til, så var vi ikke til. Da. Og særlig vi føringar er både avhengig av oss nere. Dette gjør til at vi alltid har kunnet flytte oss. Dette er det kosmiske fralse som Norrbyggvanger har haft. Havet og luften. Ja, luften, ja. Listaverket krever at Trønder langt åren bindjan for sted hever avgjørt hvordan fuglene skulle henga ta til å komme til Washington. Det var skruar upp på plats. Hvor einaste fugler er avmyndar vi en fotografier som stender av fuglen. Det er nyttar ikke at man stender inn i Kennedy-høllen her og skal bruke nummer 55 for å leite etter honom, eller ikke et liten. Og du ser ikke liten, der ser du bare ljós, ja. Så man da kanskje kommer ut av reisene i en vissen ordan. Ja. Der får en nummer, der vil gravere i her, faktisk. Trønder Pedersson er som den einaste norrlandske listamæveren, Boin er det søgna fram listsyna og i store komehøtlene, medan norrländska mentanartiltaket er i Washington. Hvordan er det Camilla? Ja, det er ikke tilfeldigt. Det var 3 folk her fra Kennedy-sentren. Ja, det er en nordisk projekt, en nordisk festival. Og det er det så vært rundt omkring i Sverige, Norge og Ærastene og funnet forskjellig. Men det er ikke funnet noen lister til leida etter omkring listalien til det her hølet. Ja. Og Nils Halm var så her i Kyrkjebø vid Daimon, og så han var han i Jagern, og han tror jeg det var bostestater. Han har annars alla seg for bo i. Så han bilen stod her, så kom det nya. Og det kom inn her, og det så fuglarna, så sa det, hattar til å bli for. Sønne tog Clinton var her, da fikk han en fugl, så Obama, han borde så eisne bare finne en av. Ja, kanskje du først bare fram vi i Kvøyde husen og benker på og sier... Ja, det var det, ja. Er en fugler til forsiden? Ja, det er mulig. Eivor Paulsdotter og Yggdrasil skulle spela av hans i norrländske listestøvnene, og til skulle negv under eisne. Velkommen, Inger Smerup. Takk. Jeg vil se trygt navn i samband vi har sier tøyentene om at Trønder skulle fære til Washington. Kan du kanskje først si hvor den leikler det har vært? Jeg har hjulpet en lille smule med forskellige praktiske ting. Der er jo en utrolig masse, der skal ordnes i forbindelse med så stor en udstilling, og så har jeg skrevet om det. Han der hendingen er en listestøvne vi norrländska list, og som er skiljes ved rasjonlager, danser og tonelager, først og fremst. Men hvor så størst er dette tiltaket? Det er enormt stort. Altså, der er flere hundrede arrangementer, og flere 100.000 kommer og besøger det. Så det er en meget stor mulighed for Trønder som kunstner. Det er jo vigtigt for kunstnere at blive set, og der er ikke mange steder i verden, hvor man kan blive set af så mange, som man kan der. Hvad betyder det at blive fattet af nekvån for en listemann som han? Altså den her synlighed, det er jo vigtigt for at få andre opgaver, og det smitter af på andre færøske kunstnere også. Så det betyder meget, og det betyder også noget videre for landet. Eivor og Yggdrasil og Trønder er fantastiske ambassadører for det her land, og det, at Mensamalrøje og Norrlanderhuset har fået det her i orden, det åbner en masse muligheder. Både muligheder for kunstlivet, men også muligheder videre for turisme, for, jeg ved ikke, hvad man kunne forestille sig, internationale kontakter for erhvervslivet. Altså, det er også først nogle listen. Hvad er det for muligheder, man kan søge for sig? Som andre lister folk kunne lagt sig i kjærligheden og sådan til visning?
Altså at man bliver opmærksom på, at her er et land, hvor der er nogle store kunstnere. Det er jo ikke for at være venlig, at der er nogen, der har inviteret Tróndur til at have den her hovedudstilling, som faktisk bliver hovedudstillingen på festivalen, som bliver i selve forhallen, hvor en fantastisk komposition med 100 fugle bliver set af enormt mange mennesker og bliver et symbol for hele det her gigantiske nordiske fremstød. Det er jo ikke for at være venlig, det er fordi, vi har noget at byde på, og det vil folk selvfølgelig få øjnene op for. Ja. Hvor er det, du kunne huske der før I holdt vi at finde ud af, hvordan resten af følgen kan udnytte det her ordentligt? Det kunne jeg tænke mig rigtig mange gjorde. Ja. Når det her overhovedet er blevet til noget, så er det selvfølgelig, fordi vi har nogle gode kunstnere, og det er også fordi, der er nogle institutioner, som har gjort noget rigtigt og har sørget for, at det her er sket. Men de muligheder, som vil vise sig ud fra sådan en festival her, der er også nogle af dem, der skal gribes og arbejdes med videre, og det kunne jeg forestille mig rigtig mange interessenter. Jeg kunne forestille mig, at turismeindustrien kunne være interesseret i at sende nogle folk derover. Jeg kunne forestille mig, at man fra kunstlivets side kunne tage derover og møde nogle kunstagenter. Der vil jo være massevis af mennesker, man kan møde og kontakter, der kan skabes. Og også for erhvervslivet, eller hvem der kunne tænke sig at udnytte, at der er så stort et fremstød for Færøerne. Tak for det, Inge Smedlund.